Jeg er fuld gang med gulerodssuppen fra smagekassen. Og nu er den jo bare med gulerødder og grøntsager og lidt løg og i gang med at koge igennem og blive mør. Og det er jo nu, man kan begynde at tilsætte noget, hvor man kan begynde at pimpe suppen og gøre det til 100% din egen ret. Og det er jo vildt vigtigt, at man går ind og præger lidt og får det til at blive lige præcis, som man selv gerne vil have maden. Jeg tænker, at det kunne være sjovt at bruge lidt chili i, for at gøre den lidt spicy. Det der sødme for gulerødderne, det kan godt tage noget, trække noget chilismag, noget kraftigt, noget stærkt. Så jeg har taget fat i lidt chili her. Jeg tror, det jeg starter med at tage en halv. Og der er det vigtigt med chili, man ved jo aldrig rigtigt, hvad styrken er. Så smag bare lige på en lille spids, så ved du også, hvor meget du kan putte i, og hvor meget du selv synes, det vil være fedt at putte i. Yep. Den er god stærk. Jeg tror, jeg nøjes med den halve her til suppen her. Men husk, og det der med at tænke over, hvad kunne gøre det lige præcis den ret, som jeg gerne vil have. Her tænker jeg, får den chili, bare i grove tern. Suppen er jo slet ikke blindet endnu, så vi kan bare tage det helt groft. Blinderen skal nok tage det sidste. Put i. Så når det koger, så har jeg en anden pimp-trick, man også lige kan lave. En anden ting, der også kan gøre det til 100% din ret. For eksempel, hvis du ikke er så glad for chili, så kan man tage på en pande, eller lige gryden herover. Sådan her. Tag en god varm pande, fuld kraft på dampen her. Så har jeg nogle mellemstørrelse tern, gulerødder. Og gulerødder, de smager, bliver meget mere søde, meget mere fyldige i smagen, hvis de bliver ristet af i en varm pande med en lille smule olie. Det kunne også være rigtig fedt i suppen for at få den der virkelig søde, tunge gulerodssmag frem. Så bliver det jo lidt noget ekstra fyld i suppen, som måske gør det lidt crunchy. Så det prøver jeg lige også at gøre her. Den får også lige en dråbe olie, og så går vi i gang med at stege dem her som en ekstra ting til suppen. Putter bare med gulerodstern op på en god varm pande, en lille smule olie, og sørg for, at panden lige har stået lidt med ilden og blevet god varm. For ellers så koger vi bare gulerødderne og steger dem, ikke? Men det, I kan høre her, det her, panden synger, siger man. Det er den der lyd, vi vil have, så ved vi, at vi steger og ikke koger. Og jeg lægger dem på og rører ikke rundt eller noget endnu. Jo mere jeg rører rundt, jo koldere vil det blive, og jo mere vil det begynde at koge i stedet for. Og når jeg synes, at nu begynder at komme lidt farve på gulerodden, så begynder jeg at vende tingene. Når det lige stod et minuts tid og stegt. Nu prøver jeg lige at slynge det rundt en gang, så lad os se, om der ikke er sket noget på den anden side på stegesiden her. Man kan fornemme det her, hvordan gulerodden er blevet lidt sprød, blevet lidt mere gylden og skiftet farve. Der er sådan et stykke her, der viser det rigtig godt. Og se det herovre. Det her, det betyder altså, at gulerodden smager meget mere sødt. Og vi skal helst lynstege. Det skal ikke blive blødt det her. Det skal bare lige være tilberedt, så det ikke er rå gulerod. Så jeg tænker, 30 sekunder med, hvor jeg lige vender et par gange. Lidt salt og peber, og så er det altså ekstra fyldt til suppen. Jeg tror, vi lige vil være der til vores... Det her, det er simpelthen ekstra pimp til suppen. Sindssygt nemt, men det gør bare, at vi får en anden slags gulerodssmag til suppen og en anden, noget andet bid, fordi det er lidt crunchy. Prøv det af. Prøv at bruge det her, hvis du synes, det kunne være sjovt at bruge det til 100% din ret. 100% din gulerodssuppe. Leg med noget chili, leg med nogle krydderier, og så gør I det til jeres ret. Det bliver rigtig, rigtig fedt. God fornøjelse med det derude.